Venstres formand, Harry Lind, var, at hvis blot en enkelt demokrat udblev, kunne lovforslaget ikke vedtages. Knækseminar. Nu vi får lige lidt mere på egen film. Så nu kan I jo lige få lov at se ham, min lille søde lille hundevalpbølle. Og så må I endelig huske altid på at like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Med min lille søde hundevalpbølle. Så kan vi sådan der.